Jeg hedder Allan Hansen og er uddannet personlig træner og fysioterapeut. Jeg har drevet Fit med Allan gennem en årrække og hjulpet over 750 mennesker. Min mission med Fit med Allan er at hjælpe folk, uanset om det handler om vægttab, genoptræning eller specifikke mål. Og med min baggrund som fysioterapeut har jeg en stor viden om kroppen, som sørger for, at du får en tilpasset og optimeret træning. Drivkraften for mig er at se mine klienter rykke sig og se den glæde og selvtillid, de får, når de når mål, de ikke havde troet var mulige. Grundlaget er at få folk til at føle sig godt tilpas, for det er den største forudsætning for at få succes med træning. Alle kan træne. Jeg ser ikke nogen begrænsninger, hverken kropsform, niveau eller skader. Det handler blot om at få tilpasset træningen, og at ens vilje er der. Jeg hjælper dig med at styrke og udvikle din krop, så du mærker, at du kan mere, end du selv troede. Jeg presser dig til at yde det ekstra, jeg ved, der er der. For det handler ikke om, hvor meget du kan løfte, men at du løfter. Og at du flytter dig både mentalt og fysisk. Fordi jeg tror på dig, og det vi kan udrette sammen.